Jeg hader paven. Jeg hader jøder. Jeg hader amerikaner. Paven er pædofil. Jeg hader muslimer. Jøderne tager vores jobs. Jeg hader polakker. Alle amerikanere er flæskefede. Jeg hader asiater. Alle muslimer er terrorister. Polakker og stjæler med arme og ben. Asiater tager alle vores fabrikker. Jeg hader pølsetyskere. Jeg hader handicappede. Jeg hader nære. Alle handicappede belaster samfundet. Alle pølsetyskere er nazister. Jeg hader den verden, vi lever i. Jeg hader Jehovas vidner. Den verden, vi lever i, er kapitalistisk, og folk tænker kun på penge. Jeg hader homoer. Alle nære er kriminelle. Alle Jehovas vidner forstyrrer mit privatliv. Homo er imod Guds vilje. The number of armed and violent neo-Nazis is on the rise. The far-right movement is diversifying, attracting growing numbers of students and middle-class professionals. Revelations of mass murder and hate crimes force the German authorities to admit they've done too little for too long. Is Germany's Nazi past preventing it from fighting right-wing extremism now? NPR News in Washington, I'm Jean Cochran. Two planes crashed into the Twin Towers of the World Trade Center in New York this morning, about 20 to 30 minutes apart. Black smoke has been pouring out of huge holes in the upper portions of the building. Oh my word! Oh my word! I'm sorry I screamed. That's on purpose, Alfred. Somebody's doing this on purpose. Oh my goodness. I'll have to hide now. I know you want pop, you want rock and roll. You want it. This year's remix got Some phonics. soul. I got pop, I got rockin' Electronic. beats. I got your pop music with the future flow. So don't worry, even if the sky is falling down. Gonna be okay. We need love to shoot down. Altså, jeg tror egentlig, at de fleste fordomme, de bunder i uvidenhed og måske også utryghed. Det tror jeg faktisk, du har ret i. Men jeg tænker også nogle gange, hvad vi sådan lige kan gøre ved det. Måske kan vi sørge for, at der bliver noget mere information, noget undervisning måske. Ja, måske skulle det et fag i folkeskolen. Det kunne du sagtens. Måske global medborgerskab. Det Ja. kunne være et meget godt fag. Ja. Specielt i de små klasser, tænker jeg. Men og dog, fordi vi har jo lige lavet en undersøgelse på gymnasiet, og der er godt nok en stor procentdel, som der vil servere, Helt sikkert pattegris. helt stegt pattegris, for nogen, som ikke spiser helt stegt pattegris. Altså på tværs af kulturer Ja. og religioner. Så du tænker lidt, at måske selvom at man bliver undervist i det i folkeskolen, og det ikke betyder det med, at man tager det med sig videre til gymnasiet. Måske skal det også være et fag i gymnasiet. Ja, måske på lidt højere plan. Sådan. Ja. Men altså, jeg tror ikke det er nok, at det bare er i skolen. Jeg tænker også, at der skal være noget opbakning hjemmefra. Jeg tror, forældre skal være bedre til at oplyse deres børn omkring de forskellige kulturer og forskelligheder og også mangfoldighed. Ja, noget opdragelse helt hjemmefra også. Mm. Ja. Måske er det i virkeligheden bare en kombination af forældre og lærere, og måske også voksne udefra, som kommer til skolen og holder nogle foredrag eller sådan noget. Ja, helt klart. En kombination, det må være løsningen. Det er vigtigt at være en god borger, fordi at, man skal tage hensyn til andre mennesker. Man skal have respekt for mange andre mennesker,
Man skal ikke kun tænke på sig selv. Og man skal ikke bande. Og hvis man skal sige bandeord, så kan man bare sige det ind i sig selv. Det er godt at altid ikke lave et stort problem, men bare lave den lille for sig selv, og så blive gode venner igen. Og hvis nu man spiller fodbold, og der er nogen, der kommer og spørger, om at de kan være med, så skal man ikke sige nej. Eller man skal ikke afvise, man skal for eksempel sige måske en anden gang, eller sige ja. Hvis man skal afvise og gøre det på en god måde, så har bare sådan skrive med dig eller sådan noget. Sige, nej, det er desværre, der er mange, eller vi vil godt lige spille lige nu. Eller man kan sige måske en anden gang, i stedet for at sige nej. Man skal ikke tage fra andre folk og nogle ting, som det er dem, der er. Hvis de har penge også på en måde svært at lave. Det laver for eksempel 10 kroner og 20 kroner, jeg laver guld, 2 og 5 jeg laver sølv, og 50 jeg laver bronze. Man kan først lære for eksempel sin nabo at kende, og hvis naboen har flere venner, så hvis naboen skal gå hen til sine venner, så kan den der lige flytter ind, også komme med, så lærer den person også nye at kende. Så får man flere venner. Altså, hvis nu en spørger, vil du gerne låne en hammer, så kan man godt sige ja. Eller lave hyggeaften, hvis man tænker på det. Hvad ved jeg? Ja, så jeg tror egentlig, man kan være en global medborger på mange forskellige måder, men i virkeligheden tror jeg mest, at det handler om, at alle skal gøre en indsats. Det tror jeg helt klart også. Og også det med, at verden hænger sammen. Så vi kan jo starte med det her Danmark, og så kan det være, at det smitter på en eller anden plan. Ja, præcis. Ja, fordi verden hænger sammen på trods af grænserne. Og det, jeg tror, det er vigtigt at åbne grænserne op. Ja, altså selvfølgelig ikke grænserne op, men åbne nogle forhold til hinanden. Ja, det er præcis. Og det vil man sgu ikke gøre. Måske er det i virkeligheden bare vejen til et globalt medborgerskab. Eller et godt globalt medborgerskab. Helt klart.